Kan du så komme ned? En brække. Kom nu. Jeg gør ikke noget. Du er min favorit alligevel. Kom, Grisbas. Ja, kom, brække. Ja. Nøj. Det var noget, du... Er du gal, mand? Så, lille pot. Her til dig. De spiser. Så får gederne det. Grisene, de spiser alt. Ja. Jamen det er da også lækkert. Nej, du gør nej. Værsgo. Tak, hold op. Hold så op med det der. Så har du vist fået nok, min ven. Så er det din tur, du vil ikke. Okay? Skal vi prøve lige prohestene lige? Ja. Nu ser vi kan lokke dem sådan lidt til at... Ja, han vil ikke. Han vil ikke noget som helst. Han vil ikke have haft Han er ved. lille pot. Værsgo. Nej, det er ikke til dig. Du lugter ikke. Den er helt vild med det her. Nej. Så, værsgo. Stop det Hey, der. rolig nu. Jeg har Værsgo. sagt... Ja, og det er til dig, Isabella. Nej, stop det der. Slut. Finale. Ikke mere. Så er der ikke mere. Slut. Stop. Ikke mere. Ikke mere, siger jeg, Brækker. Slut. Ja. Jeg burde faktisk anskaffe mig en gris, fordi jeg har altid dårligt med, når man smider noget ud, ikke? Ja. Yes. Altså, hun er bare så kælen. Ja, og I er bare for slugne, ja. Så lader vi... Du får bare sige med, hvis du sulten kommer ind. Nøj. Ja, du har krummer i hele fjeset. Har du? Kan du godt lide det? Hun nusser sådan. Man kan virkelig mærke sådan putte. Har du spist nok? Jeg tror næsten, du har spist for hurtigt, Isabella. Du bøvser. Man skulle skynde sig for at få... Jeg tror mest det er floren. Der giver jeg på. De kan sparke dem her bagud, ikke? Det kan de. Hvad man lige står her siden, tror jeg. Men hvis hun står sådan... Og så Lene, vil du op og have en tur på hende, eller hvad? jeg tror ikke, jeg må. Jeg spurgte om de har prøvet at ride. Hun er ny her. Så de har ikke reddet hende. Prøv at smage det her. Smager sukker, nå. Hun vil bare kende. Fik også det meste af, hvad jeg havde givet ikke. Sprang og rev fra mig. Spiller hun pukken eller han? Eller? Det er en han. Ja, han vil ikke komme nærmere. Jeg har prøvet at kalde fra.